What's up, boys? Velkommen tilbage til endnu en god omgang kongerne af Premier League. Og prøv lige at tage et kig på det her. På det her, boys. Sidste episode, som vi selvfølgelig ved, vi blev landstræner fra Danmark. Come on now. Det vil sige, at vi skal spille EM til sommer, går jeg ud fra. Det bliver fuldstændig vanvittigt. Det kommer vi til at tage med i serien her, så stay tuned til det. Men inden vi når så langt, så er der selvfølgelig lige en Premier League-titel, vi skal vinde også. Vi ligger altså nummer 1. Lige pt. 71 point, 2 point foran Manchester City, dog også med hele 2 kampe i hånden. Men det er ikke en nem modstander, det er Spurs, vi står overfor på 40 point. De ligger nummer 8, stadigvæk et godt stykke ned til dem, men det er bare endnu en af de her kampe her, der bare skal give 3 point på den ene eller den anden måde. Så ja, skal vi egentlig ikke bare komme direkte i gang. Og der er ikke så meget at diskutere her. Holdopstillingen den ser ud på følgende måde. Selvfølgelig som altid med Robert Sanchez på kassen. Forsvaret bestående af Reece James, Fofana, Thiago Silva og Chilwell. Midtbanen Caicedo, Enzo Fernandes, Marcos Llorente og selvfølgelig de tre forreste, det er Vinicius Junior, Nkunku og Raheem Sterling. Det er det absolut stærkeste hold, vi kan stille. Og det er godt spil, det der. For Tottenham, jeg skulle til at sige Watford for some reason. Det er fordi, der stod Watkins før. Jesus Christ, ja, de kommer godt igennem der. Bentancur går simpelthen ud og gør det til 1-0. Det er en meget skidt start. Vi har basically ikke kommet ud til kampen endnu. Det er fucking elendigt. Vi jagter en hurtig udligning her, Nkunku. Den skal da bare prøves, den der. Det er eddermame en god afslutning, men ligesom i virkeligheden, så er vi cardio på plads. Vi prøver med det indadskruede hjørnspark. Ligger faktisk rigtig godt. Oh my days, jeg skulle til at score et taxispark med Vinny. Oh my god, vi får ikke lov til at se den igen. Det var eddermame et godt forsøg. Rigtig, rigtig fint forsvaret det der. Kan vi få en lille sidste mulighed her, Nkunku. Kommer Sterling i overlappet der. Godt spillet. Sterling med afslutning. Og igen Vicario. Fuck off. Det er sindssygt godt taget det der. Vi har muligheden igen. Vi er bare tæt på sidste hjørnspark. Lad os prøve at se om vi kan få den ind igen her ind i zonen. Ligger ikke så godt. Please, kan vi få chancen med? Kan vi få muligheden med? Sterling. Ind der. Oh my god, det er så tæt på. Og så bliver der vel fløjtet af, tænker jeg, at der var spillet af sådan 5 minutters overtid eller sådan noget der. Det der, det er simpelthen uheldigt, at vi ikke lige får den med til sidst der. Og det ærger mig også, fordi, altså, to be fair, Tottenham kom hurtigt foran på den 1-0, den 1-0 scoring der, som basically har været deres eneste rigtige chance i kampen, siden der har vi siddet på alt spillet. Og det er irriterende, fordi jeg sagde igen, vi manglede at komme ud til kampen. Lige så snart Spurs World, så var det som om, vi ligesom lige steppede et hack op. Så begyndte vi at vise lidt mere af det, jeg ved, vi kan. Så vi skal jo sådan set bare keep it up i anden halvleg, så tænker jeg, at målet nok skal komme. Ja, det er godt, det der. Kom så, Enzo. Fint spil, det der. Nkunku. Kurs mod mål, hvorfor ikke? Lad os bare prøve. Kan vi komme ind og få afslutningen afsted? Nkunku! Come on, Vicario! Hvordan piller du den der også? Det er utroligt. Hvordan tager han den der også? Jesus Christ, man. Okay, det er godt lavet, det der Kulusevski hold. Da kæft, man. Kommer ind i feltet. Masser af plads til Pedro Porto her. Afslutningen, den piller Robert Sanchez heldigvis. Og jeg tænker da lige hurtigt, vi skal skynde os at få lavet nogle udskiftninger her. Jeg tror egentlig, vi laver om på hele holdet. Igen, vi spiller så fint. Kommer frem til en kæmpe chance med en Nkunku der bare skal sparkes ind, men det blev den ikke. Lad os prøve at lave lidt andet om her. Hvad vi lige gør, det ved jeg selvfølgelig ikke. Skulle man prøve og flække Vinicius op helt op foran. Det kunne man egentlig måske godt. Ja, vi er nødt til at satse et offensivt her. Hvem kunne komme ind? Madueke, tænker jeg, kunne komme ind her i stedet for Llorente. Måske nærmest han skulle spille i stedet for Caicedo. Vi er nødt til bare at satse fuld offensivt her. Det tænker jeg, vi gør. Og så Sterling på den anden kant. Er det ikke bare det, vi gør? Måske en Gusto til lige at tage lidt over for Reece James. Og ja, yes, vi nøjes lige med det. Ja, lige præcis. Hold kæft, hvor det godt spillet. Sterling er afsted. Finder en Nkunku ind foran. Og så skal den være der, en Nkunku. Kom nu lidt. Vi gør det da. Vi har legit lige lavet udskiftningerne. Og mere skulle der altså ikke til. Det der opspil der, det er fuldstændig fænomenalt. Den helt rigtige pasning, Sterling han finder der. Og en Nkunku han tager det korte hjørne. Det sikre hjørne. Og så er der altså udlignet. Og nu skal vi altså op og have fat i den sejr også her. Ej, det er ikke så godt det der. Han kommer alt for nemt igennem. Han kan legit gå igennem. Oh my days. En gigantisk mulighed Spurs de har der. Men vi slipper med skrækken. Sidste mulighed tror jeg måske det kunne blive det her. Det er Spurs der står med den i hånden. Det er ikke så godt det der.
Sean, en god aflevering, han får lagt der. Olly Watkins, vanvittigt taklet. Kan vi nå op? Det tror jeg ikke, vi kan, og der bliver ført af. 1-1, der ender den altså. Spurs, der lige når og er videre. Stjæl hele sejren, får næsen på os til sidst alligevel. Men jeg vil ærligt talt give mig selv credit her et eller andet sted. Det lyder så dumt, fordi ja, jeg skal til at sige, at jeg vil give holdet credit. Det er jo egentlig bare mig selv. De udskiftninger, der bliver lavet der omkring efter 70 minutter, ændrer hele kampen. Og det ærger mig faktisk nu, at jeg ikke laver det noget før. Fordi ja, vi mangler lige at komme til den der 100% chance. Vi har haft nogle gode chancer. Jeg synes, at Nkunku's en er en 100% chance, den vi har i starten af anden halvleg, men ellers i første halvleg er det ikke sådan 100% chance, vi kommer frem til. Det ender vi med at gøre til sidst, da jeg laver ændringerne, og vi tager sådan 1-1 her. Ikke et dårligt resultat mod Spurs overhovedet, men selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke lige kan tage alle tre. Ja, hallo. Jeg afbryder lige udsendelsen et kort øjeblik, fordi jeg skal fortælle om vores dejlige, lækre sponsor her på kanalen. Det er selvfølgelig ineba.com. Shout out til dem. Det her er selvfølgelig et betalt og sponsoreret indslag. Men ikke desto mindre, så vil jeg gerne reklamere for dem, fordi det er uden tvivl det bedste sted, du kan handle på nettet. For jeg er lidt usikker på, hvad det er, så kan I tjekke det ud her. Det er egentlig bare en hjemmeside, som sælger legit alt. Altså, om du skal bruge koder til et eller andet, om du skal bruge spil, om du skal bruge noget in-game, om du skal bruge PlayStation Plus membership. Det er faktisk ligegyldigt hvad, og det er ligegyldigt hvilken konsol, PlayStation, Xbox, PC, you name it. Selv Nintendo har de her, som I kan se, både Switch og så videre. Så ja, det jeg for eksempel plejer at gøre, det er, hvis jeg skal ind og købe nogle FIFA points, så går jeg ind her, PSN gift cards. Igen, de er udsolgt, det har de faktisk været noget tid, det er lidt ærgerligt, men hop ind og tjek dem ud her, fordi det er altid billigst at købe herindfra, i stedet for at gå ind og gøre det selv gennem ja, PlayStation Store eller whatever. Det samme gælder også, hvis man skal have, som sagt, PlayStation Plus og så videre. Så tjek det ud. Det er selvfølgelig 100% trusted. Ellers kunne jeg aldrig nogensinde drømme om at reklamere for det. Og jeg har selv handlet derfra, og ja, har fået min bare sådan der, efter jeg har betalt. Så ja, ikke så meget at sige, end selvfølgelig. Tjek dem ud, link ned i beskrivelsen, og så lad os bare komme videre med videoen. Men okay, vi knokler videre. Vi står over for Burnley den her gang på hjemmebane. Og bare lige for kontekstens skyld, Burnley ligger legit sidst. De ligger 20. pladsen med blot 16 point. Holy shit, de har fået 3 sejre på 29 kampe. Det er elendigt, og derfor er det her også en 100% must-win kamp. Og holdopstillingen, den er bare en lille smule ændret efter sidste kamp. 1, fordi vores spillere er meget trætte. Nogle af dem er stadig inde, som I kan se. Og 2, fordi igen, det er nummer 20, Burnley, vi møder. Så jeg tænker også, den skal køres hjem selv med nogle få reservespillere inden. Men holdopstillingen lyder altså følgende. Robert Sanchez på kassen. Gusto får lov til at starte den her kamp. Han kom ind og gjorde det rigtig fint, synes jeg, i sidste kamp mod Spurs. Vi kan med Disasi, Badia Shield og Chilwell på de andre tre forsvars, hvad hedder det, positioner. Og så har vi midtbanen Caicedo, Enzo Fernandes og Conor Gallagher for start den her gang. Og op foran Mudryk, der får lov til at starte også efter lang, lang tid på bænken. Nkunku og Sterling selvfølgelig, som så vanligt at finde i startopstillingen stadigvæk. Og læg også lige mærke til, at jeg faktisk har prøvet at ændre på sværhedsgraden. Der er mange, der har skrevet om det. Jeg snakker også lidt om det i sidste episode, det her med at sætte den op til ultimative. Jeg har ikke været super begejstret for det, fordi selvom jeg ved, at jeg går ud og vinder mange kampene, så er der mange af dem, der stadig er ret udfordrende. Specielt når vi møder sådan nogen som City og Spurs og United og så videre, så føler jeg stadigvæk, at det ultimative bliver lidt for stort, en lidt for stor mundfuld, at jeg kan ja, tage, og derfor så prøver vi i stedet for at gøre det mod et hold, der er lidt mere til at snakke med. Så I har fået det, I efterspurgt. Vi prøver at køre en ultimative. Jeg prøver at lege lidt med det i løbet af serien her, tænker jeg. Og ikke nok med det, så tænker jeg også, at jeg i den her kamp spiller højdepunkter. Okay, det er Burnley, der får lov til at gå ud med et lille kontra her. Efter 6 minutter. Det er godt spillet, det der. Kan vi gå ind på kroppen af ham? Kan vi godt lidt der? Får den alligevel med. Hold da kæft, det går stærkt. Jakob Brun Larsen med en fantastisk aflevering. Og Robert Sanchez med en lige så fantastisk redning. Okay, en lang bold der. Oh my god, den ligger godt til Sterling. Nej! Det var en gigantisk mulighed. Jeg har slet ikke set den. Jeg har slet ikke regnet med, at den ville ligge så vanvittigt godt til Sterling. Det var en kæmpe chance, det der. Okay, vi hopper til anden halvleg. Chelsea angreb. Nkunku får den i en god position her. Får den med. Finder Sterling. Og jeg havde håbet, at Nkunku fortsatte løbet. Han kommer der i stedet for. God bold. Hvem har vi med? Mudryk. Hvor er du henne, brother? My boy. Hvorfor står han og kiggede? Han stod bare i glod. Han skulle bare løbe. Okay, han får muligheden igen her. Kom nu, Mudryk. Kom nu lidt. Kæmpe chance, det her. Kom nu. Får den her. Hvem har vi med? Vi har Vinicius Junior. Den ligger til ham, og den bliver flugtet ind, mine damer her. Vi har meget fået rødt kort. What the fuck?
Nå, anyways, vi kommer på 1-0 her. Let's go. Det var meget, meget sent i kampen, men vi tager det altså, og vi fortsætter. Og det er Mudryk igen. Det var ham, der lagde assisten. Lækker, lækker assist. Og nu får han altså muligheden igen her med en 1-1. Hvem har vi? Igen, igen, igen er det Vinicius Junior. Okay, det var dårligt vand, vi vandt alligevel. Okay, shit, man, det holdt hårdt det her. Også fordi, igen, det var på ultimativ, så... Altså, selvom det kun er højdepunkter, så de højdepunkter, jeg spiller, er jo stadigvæk er svære at spille mod. Det kunne jeg virkelig, virkelig godt mærke i hvert fald. Specielt den chance, de har i starten. Burnley er jo gigantisk. Og den kommer de til så lidt, fordi det er så højt niveau, jeg spiller mod på ultimativ. Men vi tager den altså ind i end. Mudryk og hvad hedder det? Vinicius, der lige kombinerer. Lad os se, om de får den igen. Det var altså en lækker basse, det der. Ser den der, og den ligger bare perfekt. Og han first-typer den bare ind. Vinicius Junior er åbenbart kommet ind fra bænken. Han startede jo ikke inden, kan man sige. Får lov til at komme ind og score alligevel. Og hvem fik rødt kort? Det gjorde en Nkunku for some reason. Okay, så en Nkunku er så direkte rødt, så han er ude i sådan 2-3 kampe, eller hvad fanden det er. Det er jo ikke så smart. Okay, vi springer lidt mellem top og bund her. Vi møder Spurs, et tophold i første kamp. Så møder vi Burnley. Literally bundholdet, og nu er vi tilbage igen omkring toppen. Vi møder Manchester United. Det ligger nummer 5 med 55 point. Og igen understreger lige, vi er stadigvæk kun 2 point foran Manchester City. Men stadigvæk også med hele 2 kampe i hånden. Så ja, de her kampe igen, de skal bare vindes. Vi fik ikke de 3 point mod Spurs, men 1 point luner bestemt os lidt. Hvilket egentlig også får mig til at tænke på, at City må vel egentlig selv have smidt point. Har de ikke gjort det? Jo, de spillede 0-0 mod Arsenal, det havde jeg ikke glemt, for jeg skulle lige til at sige, at vi lå jo 2 point foran dem, også før vi spillede udgjort mod Spurs, hvor vi selv smed point. Så City jo selv har gjort det, det gjorde de simpelthen, de spillede 0-0 mod Arsenal, også en svær modstander. Så ja, igen, selvom vi smed point, så gjorde City det, så det var altid noget, kan man sige. Men ja, nok snak, lad os bare komme ind og få spillet den her kamp mod Manchester United. Okay, der er noget, jeg slet ikke forstår. Vi kan bruge en Nkunku. Vi kan bruge en Nkunku. Fik han legit ikke lige direkte rødt mod Burnley? Er jeg totalt forvirret, eller hvad foregår der lige? Well, nice spil, EA. Virkelig godt lavet. Jeg klager selvfølgelig ikke, men alligevel. Jamen, så tænker jeg samtidig, at der er nogen grund til, at vi sidder og spiller alt for meget tid på at sætte en holdopstilling, vi ikke stiller bare med den absolut stærkeste. Og det er selvfølgelig den altid trofaste Robert Sanchez på kassen. Forsvar bestående af Chilwell, Silva, Fofana, Reece James. Midtbanen bestående af Casedo, Enzo Fernandez, Marcos Llorente. Og de tre forreste, som altid, Vinicius Junior, Nkunku og Raheem Sterling. Vi tager den tilbage på legendarisk igen. I know, I'm sorry. Jeg gør det simpelthen af en årsag, at igen, det er faktisk et godt hold, vi møder. Så jeg vil gerne prøve stadig lige at skifte lidt imellem det. Åh, come on, det er så godt lavet. Ja tak, Vinicius holder sig onside. Virkelig, virkelig godt spillet det her. Hvem har vi med? Der, Enzo Fernandez. Nej, hvordan? Oh my god, hvordan kommer den ikke igennem? Også fordi jeg trykker en milliard år, før han rent faktisk vælger at lægge den på tærs. Det var godt nok frustrerende, og det er jo en gigantisk mulighed, vi får der ellers. Godt lavet det der. Vinicius igen. Far på færre. Lægger nu til ham. Godt træk. Hvem har vi med? Vi har Chilwell. Kom ud på kanten. Lægger den ind over der til Marcos Llorente, som står fuldstændig fri, mine damer og herrer. Han gør det til 1-0. Kom nu lidt. Vigtigt, vigtigt mål. Lækker start, vi får generelt. Og også lige at få det krydret med et lille mål. Det tager vi da ikke. Eller det siger vi ikke nej til, hedder det. Ej, hvor er det godt igen. Så har vi en kæmpe mulighed igen. Vinicius Junior sætter fart. Sætter Martinez. 1-1 mod keeperen. Hvis vi kan sætte... hvis vi kunne sætte Varane... Ja, jeg tror, det bliver lidt for meget af det gode. Jeg skal måske bare søge direkte mod kassen. Det er skidt, det der. Kan vi lige nå en sidste mulighed? Det kan vi ikke. United kan heller ikke. Der bliver ført til pause her. Og det er synd. Det er synd, for det er faktisk egentlig en rimelig, rimelig god chance, det kunne have blevet til det der. Men 1-0 her. United har haft absolut ingenting, så helt skidt er det jo ikke. Det er godt spil, det der. Enzo står fuldstændig fri. Så fuldstændig fri, at vi skal have meget med ud af den der. Vi tager det efterfølgende hjørnespark. Chilwell smækker den der ind over til Vinicius. Og den går i kassen. Den går i kassen, mine damer og herrer. Vinicius. Han kan det hele, den mand er seriøst den absolut største MVP, jeg tror vi nogensinde har haft i den her serie her. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det vi er vidne til det her. Det er Vinicius' verden, og vi alle sammen lever bare i den, simpelthen. Om det er med venstre, højre,
hovedet, han kan det hele. Lækkert indlæg, det er Chilwell faktisk også ham, der lagde assisten til Llorente, som også scorede på hovedet. Den her gang også bare et fantastisk indlæg, og sikke et hovedstød, vi får sat på. Lækkert. Og det giver os da lidt ro på omkring resten af kampen. Lad os egentlig bare få brugt vores udskiftninger, nu vi er i gang. Vi kan lige få smækket en Madueke ind. Hvad kan vi ellers gøre? Lager vi i stedet for Casedo, tænker jeg. Gallagher i stedet for Marcos Llorente. Jackson i stedet for Nkunku, og lad os bare få Gusto ind i stedet for Reece James, så får vi sgu brugt alle vores udskiftninger. Det er godt spil, det der. Jackson får bolden her. Finder Chilwell igen. Skal han lave et hattrick af assists. Finder Jackson. Søger ind mod kassen. Hvem har vi på midten? Det er Conor Gallagher! Og vi gør det til 3-0. Og jeg tror samtidig lige, vi hurtigt kan konkludere, vi sætter den på ultimativ næste kamp. Det lover jeg. Jeg forstår bare ikke, fordi vi spillede legendarisk mod Spurs, og selvom det egentlig var en okay kamp, vi endte med at komme godt igen, så fik vi stadig kun 1-1. At vi lige skulle smadre United 3-0 her, det havde jeg ikke lige regnet med. Det var ikke det, der var på mit bingo-card. Og det er tæt på, det er. Det er en pre-assist til Chilwell. Assisten lander altså til Jackson. Det er sat med godt fundet inde på midten. Gallagher, to indskifter, der kombinerer til et mål der. Det kan jeg også noget. Og så er der også lukket og slukket, tænker jeg. Oj, nu kan det gå stærkt. Madueke, også nyindskiftet. Masser af pace. Varane, han kan slet ikke følge med. Sætter ham fuldstændig. Finder Nicolas Jackson, som lander til Enzo. Det er et svine heldigt mål. Det er jo et fuldstændig latterligt heldigt mål. Men vi tager det. Og 4-0 står den her. Igen. Det er også bare en af de kampe, hvor jeg føler bare, at alting er gået med os. To be fair, United har ikke haft den eneste chance. Men det der, det er jo også bare fuldstændig vanvittigt godt lavet af Madueke. Søn, at han ikke lige kan få en assist på den der, tilfælder i stedet for totalt tilfældigt Enzo Fernandes, men ja, han skuffer ikke derfra. United med en absolut sidste chance her. Anthony ud og tager hjørnsparket, smækker den der ind over. Den skal bare hældes væk. Det bliver den også. Og ja, så bliver jeg flottet i 4-0, slår vi United med her på Stamford Bridge. Det er jo ikke noget nyt, kan man sige, skete tilbage i 16-17 sæsonen. Okay, det er mange år siden, I'm sorry. Men vi vinder altså 4-0 her i en fuldstændig magt demonstration af en kamp. Fra start til slut var vi i kontrol, havde kæmpe chancer hele vejen igennem, og ja, spiller bare godt. Hvad endte det med? Og jeg skal jo lige se, hvad endte med at score? Altså, ja, Vini med en enkelt, og så var det Enzo Gallagher og Llorente med en base af alle tre. Også assist af Nicolas Jackson, og selvfølgelig to af Ben Chilwell, må vi heller ikke glemme. Så ja, fantastisk kamp det her, det må man bare sige, men samtidig så kan jeg også hermed sige officielt, okay, jeg lover det. Næste kamp, lige meget hvad, spiller vi på ultimativ. I promise. Ja, og man kan sige, det er ikke nogen svær kamp, vi får lov til at teste af i. Det er mod Sheffield United på udbanen. Det ligger simpelthen nummer 19. Mine damer og herrer, nummer 19 er de hele nede som. Må ikke vi kan tage den selv på ultimativ. Who knows, Burnley gjorde det selvfølgelig svært for os. Der simulerede vi så også, eller vi spillede i hvert fald højdepunktet af den kamp. Men det skal siges, lige meget hvad, så tænker jeg, at vi holder episoden her for nu. Det er tre kampe, og det er egentlig det, jeg føler, jeg vil holde mig til resten af serien, fordi ja, vi har 8 kampe tilbage i Premier League, og så har vi en FA Cup kvartfinale, afhængig af, hvor langt vi når der selvfølgelig, og så har vi EM, så der burde være været en 5-6 episoder tilbage, max noget i den stil, så det tænker jeg egentlig er rigeligt. Så mine damer og herrer, det var det for den her episode her. Igen, jeg lover det næste episode, vi spiller på ultimativ, okay? I promise. Og nu tester vi det også af, selvom jeg så møder Liverpool i næste episode, altså jeg skal nok teste af på det højeste niveau. Det lover jeg, for det så gør jeg det selvfølgelig lidt mere interessant at se på. Men ja, mine damer og herrer, andet ikke at sige for nu, end selvfølgelig tusind tak, fordi I alle sammen kæmpe fornøjelse som altid. Hvis I er nyt videoen her, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I gør det nu, og så ses vi i næste episode. Peace out.